Festuge. Hvorfor ligger der så meget skrald efter Aarhus Festuge? Og hvad kan vi gøre for at formindske det? Festugen blev opfundet af Inge Ernst i 1935. Nu går vi videre til Thea, der interviewer folk i Aarhus. Tænker du om festugen? Det er fint nok. Det er ikke noget, jeg typisk deltager i. Hvad synes du, festugen kunne gøre noget bedre? Ja, som sagt, jeg deltager ikke så meget, så jeg ved faktisk ikke helt, hvad de laver. Hvad synes I om Aarhus Festuge? Jeg synes, det er hyggeligt. Der kan gøre noget bedre ved Aarhus Festuge? Ja, jeg synes egentlig faktisk, det fungerer meget godt, som det gør. Okay, tusind tak for at svare. Det er da rimelig fedt. Altså, at folk kan komme ind på gaderne sådan lidt nemmere, måske nogle flere skilte, og sådan, hvor det sker, og tidspunkter og sådan noget, det kunne være godt. Hvad synes du om Aarhus Festuge? Jeg synes, at Aarhus Festuge er mega kedelig. Har du været til Aarhus Festuge? Ja, selvfølgelig. Hvad synes du, der er dårligt ved Aarhus Festuge? At der er for lidt gratis, der er for lidt altså noget upcoming noget. Altså det er meget baseret på det, der sker i musikhuset og på officielle scener, hvor det koster 500.000 at komme ind. Så jeg synes, der er for lidt af sådan noget gade, kan man sige, arrangementer. Det er alt for lidt for unge og teenager. Jeg synes, det er en god begivenhed, tilbagevendende tradition, og jeg synes, det er noget, der samler og forener byen. Det synes jeg. Synes du, der kunne være noget bedre ved Aarhus Festuge? Der kunne måske godt være mere sport og flere aktiviteter. Man kunne deltage i sådan rent fysisk. Men synes du også, at der er meget skrald efter Aarhus Festuge? Ja, der er rigtig meget skrald efter Aarhus Festuge. Synes du om Aarhus Festuge? Det er jo mange ting, jeg synes, det er bare hyggeligt. Hvad synes du, der kunne være bedre ved Aarhus Festuge? Jeg synes ikke, de gør det meget godt. Jeg kan lide, der er rigtig mange forskellige ting. Synes du, at der er meget skrald at lægge efter festuge? Ja, det er der. Så vi kan se, har alle ikke den samme mening. Nogle synes, at festugen er et rigtig fedt sted, hvor man kan lave mange hyggelige aktiviteter. Men dog er der nogen, der synes, der skal være flere gratis gadeaktiviteter, man nemmere kan komme til. Dog har vi fundet ud af, at folk føler, at der ligger alt for meget skrald ved gaderne. Artikler fra sidste års events fortæller om det. De siger, at skraldespandene var for fyldte, og at der ligger alt for mange øldåser, plastkopper og madaffald. Vi har spurgt Hans Jakob, som arbejder i Head of Marketing i festugen. Han siger, at der bliver smidt alt for meget skrald. Festugen har et hold af frivillige arbejdere, der hjælper med at samle skrald. Men selvom der er så mange, der gerne vil hjælpe, er der stadigvæk ikke nok. Hvordan kan man gøre, at der ikke ligger skrald på fortovet? Det har vi fundet en løsning til.